No ves, está aquí. Oh shit, oppe fra os. Helt oppe fra. Sådan der. Yes! Jeg dør nu, Bral, fordi jeg er hjælp mig. Jeg er 6 OP. Jeg knockede ham! Fuck, hvor er jeg god, mand! Klip det! Klip det! Jeg klipper det! Jeg klipper det! Jeg klipper det! Hvor er han?